det gæst. Hej alle sammen. Hvad fuck? Mig og Benny One, vi er pirater. Benny, han er en smuk finde, hva' Benny? Jeg har ikke set mig selv på sædet, for at se. Jeg har ingen idé, hvordan jeg ser ud. Du ser smuk ud. Du ser så smuk ud. Tak skal du have. Du har nogle fyldige former. Lad os se på den måde. Tak, tror jeg. Du ligner meget skumme mand. Jamen altså, man kan faktisk se det her, hvis du går hernede, Benji. Så er der hernede, så er der sådan en closet chest. Der kan du se det. Der kan man ja, se, hvad man ser. Jeg har set det. Jeg vil have uden shirtless. Men velkommen til. Jeg har ikke noget skjort på indenunder, så jeg bare krop, ikke sådan rigtig. Velkommen til Sea of Thieves Closed Beta. Ja, Sea of Thieves Closed Beta. Og vi har kun, til i dag. Vi har faktisk kun i aften, hvor vi filmer det her. Fordi at jeg fik koden i dag. Og jeg har skaffet keys. Jeg har skaffet keys. Godt skaffet. Eller jeg hopper altså nedad. Nå, du havde hoppet, okay. Men nu er det fordi, så dybt. Det er fordi... Skal du så langt ned ad vandet? Det er fordi, hvis du holder inde, når du skal stikke noget, så flyver du afsted. Ja, jeg bobbede næsen lidt op, når jeg gjorde det. Og så får jeg direkte ned i vandet. Man skal vide, der er hajer i det her, og som I nok ved, så kan jeg ikke lide hajer. Så jeg er sådan lidt paranoia nogle gange. Jeg er ikke ret. Det er ikke ret. Jeg synes bare rigtig, nu har vi været her, den første ø, vi er kommet til. Men jeg synes det er rigtig, man kan faktisk ikke rigtig finde ud af, hvad det er, man skal. Altså man skal selvfølgelig bare rundt og samle kister og skatte og sådan noget, men... Wow. Det var mig. Og der er skyder. Der var ikke noget. Nej. Nu skal vi se, hvor er vores båd? Den der. Ud til båden! Jeg tror bare, hver gang jeg gør det med sværet der, så det virker bare ikke hos mig. Gør det? Nej. Det var mærkeligt. Så sidde... jeg havde virkelig ude vand. Ja. Der er Maja! Nej. Og vi blev fuldstændig, altså vi jumpede ud af båden på en eller anden mærkelig måde. Og så blev jeg bare jagtet to hajer. Det laggede jo overdrevet meget. Det laggede virkelig meget. Men jeg tror også igen, at det her spil udkommer til marts. Så der er sådan lidt tid før det sådan kommer ud. Og der kommer til at være nogle andre ting, som de ikke har med i betaen. Men jeg synes, det er meget flot lavet. Prøv lige at se, det er vand. Hvad fanden? Der var et skelet derovre, for nu skyder vi godt nok efter os. Mindre fejl. Okay, jeg går ned og fikser den. Napper du hullerne, hvis der kommer nogen? Ja. Nej, den er ikke ramt os endnu, så det er meget godt. Jeg synes bare, det var skud, så det var noget svært. Der var et skelet. Nej, ikke ramt. Nej. Okay. Hvor hen er vi? Vi er her. Skullkeep. Vi var lige ved Skullkeep. Du er i gang med Iceland of Last Words. Hvad er gang med, siger du? Du er på vej over til Iceland of Last Words. Oh, nice. Ja, det var, ja. Jeg ved ikke, jeg kunne bare se øen, så var bare sådan, ja, bare hen imod den. Fastland, ikke? Alt er bedre end det her lige nu. Stormen kommer. Man skal ikke være... Altså, du skal ikke... Du skal være søstærk for at se, at jeg skal det her, ikke? Hold da op. Thea er ikke særlig glad for... Er det for tæt? Er det for langt væk? Ja, det er for langt væk. Ja, okay. Så må du lige hjælpe mig med forankret op igen. Hvad er Thea ikke så glad for, siger du? Hvis du sejler og sådan noget der, så... Nej, jeg tror godt, man kan blive søsyg bare at kigge på det her. Jamen, det er virkelig... Altså, det er virkelig godt lavet. Sådan, jeg synes, vandet er overdrevet godt. Det er overdrevet godt, det der. Det giver det ret. Overdrevet.
Så skal man skal bare ramme ordentligt, ikke altså? Fyr løs, mand. Ja, jeg rammer lige i... Kom du afsted? Ja, jeg kom afsted. Skider min kone over bord. Sådan det. Ja. Og Ben, han har faktisk fødselsdag i dag. Ja. Han bliver gammel. Det kommer også selvfølgelig an på, hvornår du lægger ned. Jeg lægger ned i dag. Okay. Så han har fødselsdag. Benny har fødselsdag. Og der er han jo. Og der, okay. Så alle sammen, gå ind og spam Bennys... gå ind og spam Bennys, hvad hedder det, Snapchat og Instagram. Når du har ikke Snapchat, du har Instagram og... Det var dig. Der er ikke en skid her. Vi skal også have sådan noget, vi skal også have nogle puts og sådan noget. Men ind på hans YouTube-kanal, og skal vi se lykke med fødselsdagen, og du ved ikke, det er awesome at se. Men hvis man ser den dagen efter, altså? Jamen, stadig sige til lykke. Fordi du er en gammel mand nu. Så hvis den her video får 100.000 visninger, så vil hele året rundt på, jeg bare sådan, ja, tillykke, baby. Tillykke, ikke? Ja. Og der var ikke en skid her. Der var ikke noget som helst. Nej. Så faldt jeg vandet herover. Det er også vandet også flot nedunder, faktisk. Altså, når man kigger under vandet, så er det også flot. Det er det. Ej, hvad hedder det? Ben, han var første dag, han bliver... Vil du sige, hvor gammel du bliver, Benji? Jeg bliver 27 gammel. 27 gammel. Gammel, gammel mand. 27 gammel. Men det er da kun lækkert at ønske tillykke, som du ved ikke, 100.000 gange. Ja, jeg ved ikke. Ja, det siger mig ikke så meget, du. Og vi skal faktisk... Jeg skal hjem til Benny i dag. Når I ser den her, så er jeg højst sandsynligt inde i København, inde ved Benny. Ja, og fejrer hans fødselsdag. Som er min flotte kage, min bror har lavet til mig. Nej, er det til i morgen eller til i dag? Han har lavet en lavkage. Til i dag? Til ja, når vi kommer ikke, hjem til dig? Jeg ved ikke, hvad der er i den. Og han, det er sådan, det Christa har aldrig bare kage før. Der er pølse i. Det er det, jeg frygter lidt. Men er det til i morgen, eller hvad? Hvad? Er det til i morgen? Ja. Nice! Eller i dag, ja, eller i dag, ja. Det er fordi, at klokken den er over 12. Onsdag den 31. No life, ikke? No så, life. Så ja, det ved jeg nok. Det bliver sådan en sen optagelse og sådan noget. Så det er i dag. Og det er også fordi, at du fik kigen her, det du svarede til i går. Og ja, der spændte ud af, at den 31. så slutter jeg betaen. Ja, så det er også lidt filmen nu, eller ikke? Ja, så det er nu eller aldrig. Og jeg vil lige se, jeg har ikke faktisk ikke været herop. Men jeg kan vildt godt lide den måde, det er lavet på. Og jeg glæder mig helt meget til at prøve at spille noget, ikke, når det ikke er beta mere, hvor der er flere ting. Og det er, som I nok kan se, i multiplayer-spil. Og man kan spille mange flere. Man kan være sådan en kæmpe skib med crew og sådan noget med. Og sådan. Ja, nu skal du ikke tage bid fast, det jeg siger, men jeg er ret sikker på, det er en MMO. Altså. Det er hvad? MMO. Mass Multiplayer Online. Nå ja, ja det mener jeg også, det er, fordi der kan være andre, der joiner og sådan noget, så kan, ja, ja. Kan vi krige en anden også. Du andre at skyde dem ned, eller muligt. Du tror ikke, jeg bare holder bare FN på den der, når du mener, at er tæt nok. Nu. Det er faktisk lige for tæt på. Nej, den kan holde lidt, der er dybt vand her. Nå. Fordi så er det bare, hvor der ikke er hejer, fordi vi er så tæt på land. Der er et skib ude i midten, det her. Er det? Jeg kommer nu. Ind i midten af øen, eller hvad? Ja, mellem øen. Der er sådan, det er sådan en bæ-agtig noget, der ikke sådan... Jeg kan godt se. Ja, der ligger Shipwreck derovre, ja. Det er også noget, hvad jeg det kunne forstå på, det var, at man kunne også begrave sin skatte på diverse øer. Ja. Og så kunne folk komme og tage... Altså ikke, så hvis der nogen ved, så kan de komme og tage en skatte, men ja. Det kan godt være. Jeg går ned og kigger det der shipwreck der. Jeg skal bare lige se, der noget. Der er good stuff herop. Nå, det er okay. Lige meget. Jeg fandt ned i vandet. Jeg kan ikke se, der er noget good herinde. Jeg tror ikke, der er noget for det hele. Hvorfor er vi bare alle skåde tingene nu? Der er en hej. No joke. Men det er den angriber, ikke? Den kan jo ikke mig. Den kan godt sidde godt lige mig. Nu kommer den. Oh shit, mand.
Skal vi dræbe hende? Skal vi dræbe hende? Ja, det gør man godt. Jeg havde også noget, mand. Ja, så fik den. Er der noget, ja, er der noget tror, godt, godt shit i den? Jeg tror sgu ikke, jeg tror ikke, der er noget i den overhovedet. Ser du, der var en tredjedel? Ja, der er en tredjedel dernede. Okay. Jeg har fundet en hule. Jamen, jeg er lige bag dig. Nå, hold da. Det skulle da være en mærkelig hule, det her. Nice. Altså, jeg synes, der er rigtig mange fede ting i det her. Altså, vi har mange fede elementer. Der er huler rundt omkring, og... Jeg tror, det her, det er sådan noget, hvis man har et sådan kort, hvor man skal sådan finde shrines og sådan noget der. Finde hvad? Der er bare, jeg har bare set nogle, de har sådan nogle skattekort, hvor de kan sådan finde, du ved, hvor de skal sådan søge efter nogle bestemte ting, hvor finde skatter og sådan noget der. Det har vi bare ikke fundet endnu. Det kan være, at man skulle købe det der ved det sted, vi var først. Ja, ja, det er det. Jeg synes bare rigtigt, man kunne købe noget. Nej, ikke hende dame, men er der andre steder, der er det sted? Jamen, kom ud her bare på en måde. Nej, vi skal ned. Vi skal dykke. Det kan jeg ikke lide. Det er ikke der er en anden vej her. Er du med her? Har du gået den anden vej? Bare, ja, jeg må bare svømme. Bare svømme. Der kommer noget musik her, som om der er et eller andet. Oh shit! Jeg kan ikke rigtig finde... Jeg tror ikke, der er noget her. Den vender om. Jeg vil... Det er noget, hvad? Ja. Du skal bare vente om at dø. Yes, sir! Kan din pas! Nå, der var ikke en skid i jer, så er det bare videre. Ej, jeg er virkelig, virkelig klar her. Undskyld, jeg er virkelig, virkelig klar, at jeg sidder og laver sådan et mit dobbelthæ-ansigt her. Dobbelthæ-ansigt. Åh, nå, så har jeg lige så engang lyst til at hoppe derud, fordi hvad sådan der har ikke kommer der? Og nu kan jeg høre de der klinger igen. Sådan der. Shing, shing. Og det er så meget mig, tror jeg. Nej, det er sgu ikke. Hvad er der nogen? Ikke hvad jeg kan se. Prøv lige at gå herop og se, om der er nogle tønder her. Jeg har brugt nogle bananer af, men jeg har mistet det. Den bed måske i røven, den har jeg der. Den bed i røven? Det var ikke rart. Ej, nu glider jeg fandme ned. Ej, det er ikke løgn. Jeg kan slet ikke lide at være i vandet. Jeg kan virkelig ikke lide at være i vandet nu. Nå, men Benji, lad os komme afsted. Se, om vi kan finde en skat. Ja, jeg skal lige forsøge mig lige over til bugten her, lige se, om der er et andet. Der var ingenting. Så, Benji, nu er jeg i gang med at lægge anker. Nå, ved du hvad, det der sværklingen lyd, ikke? Ja. Det er hver gang, du løber, og så stopper du op. Så trækker han sværet frem igen. Det er den lyd. Maja, sejler du uden mig lige nu? Nej, jeg gør ikke. Det ser stadig noget, du har frigivet anker. Du er på vej væk lige nu. Nej, jeg er ikke. Jo, du er. Nej, jeg står helt stille her. Jeg står helt stille. Ja, fordi du lige har kastet anker igen, ja. Jamen. For helvede. Jamen, jeg troede ikke, at den tog afsted så hurtigt. Den sejler mega hurtigt. Prøv at se, hvor meget det blæser, man. Og så står bølgerne her, man. Der er sygt meget vind, ikke? Ej, skal jeg svømme sygt langt, man? Ohej, folkens. Ohej, folkens, ja. Det er da meget beretagtigt. Det er jo Morten Mønster, der har ohej, jo. Nå, ja, okay. Så Morten Mønster kunne høre det over det her. Er du ombord, skal jeg? Ja, han Morten Mønster, der er en gamekanal. Ja, han Morten Mønster. Shoot up, man. Nå, hvor så er vi henne nu, så? Godt, din frække dame der. Det er den der bog der. Den hedder Canon Cannon Cove. Ja. Men det ser ud som, at de har sådan en, der ikke en holdeplads. Ja, på den anden side der. Ja. Hvad er den om bag der, eller? Ja, om bag de her sten der, så den var over. Og så eventuelt Golden Sand Outpost, skal vi også til. Det lyder som om, den er et fredeligt sted, egentlig, outposten. Men ej, prøv at se, hvor flot det er. Altså, de har også nordlyset med, eller? Nordlyset? Åh, oh, ja, det har jeg sgu også. Ja,
mega flot, altså. Jeg kan dog ikke lide den der tordenværs ting, der er på vej. Tordenværs? Og den der er der så skyer. Cannon Cove. Sit in your course for Katniss Bay, Captain. Jeg synes, du er tæt på at parkere pæn. Ja, det er close enough, ikke? Må jeg kaste dig afsted? Eller må du kaste mig afsted? Jeg vil gerne kaste dig afsted. Og den er loaded. Tryk R på den der spidsen. Den er loaded. Skal du lige unload? Nå, så... Sådan der. Nu er jeg unloadet den. Så bare sig... Ikke det. Længere. Yep. Jeg ser os bare derovre. Ses på grillen. Ses på grillen. Okay. Det ser meget fredeligt ud. Meget stille og roligt. Ej, jeg skulle tømpe min inventar. Hvad? Ah, en gunpowder barrel. Gunpowder barrel, ja, det kan godt tage med. Hej, har bananer. Hvor er der bananer? Ja, der er også en gunpowder barrel her. Oh. Oh, fuck, jeg fik chok, man. Hvad så? Det var bare et skelet, der sådan hang. Der er en grotte her. Oh, I'm coming. Åh, oh, okay, det var en meget lille grotte. Åh, okay. Hvad nu? Hvad er det? Jeg føler, at jeg er forfulgt af nogle skeletter. Der er billeder af Cthulhu. Den der lyd, der er sværet der, det er så kun, når du sprinter. Og er du i hulen? Jeg... Det er sådan en lille grotte, men jeg ved ikke om... Jeg tror ikke, du er nærheden af mig. Det har lige været en lille grotte. Ah, ah, ah. Og du er der, okay. Der er et eller andet, der siger mig, vi ikke spiller helt rigtigt. Ja, vi spiller rigtigt. Jeg har det bare som om, der... Der skal være en grund til, at man tager ind på øerne. Og de der skattekort, der med, hvordan fanden man får de der skattekort der. Så skal vi tage en gold outpost og se, om vi kan købe en skattekort. Det kan jeg prøve. Vi er ankommet. The Golden Sands Outpost. Nice. Ja, jeg synes bare, var det bare ham, der hostede. Maja, nu sejler du direkte ind i havnen. Hvorfor stopper du ikke? Det har du ikke bedt mig om at gøre. Stop. Anker. Åh, perfekt, mand. Nej, hvis du havde lagt anker, bare havde ikke for 2 sekunder siden, før jeg går. Du må jo sige noget, jo. Ja, men altså, jeg kan ikke både lægge anker og styre, vel? Det kan du da. Men det er sgu det, jeg har gjort hele tiden, mand. Men Benny, Philip, det er nogle gange ligesom med min far eller andre gamle mænd, de har bare skruet helt højt på TV-avisen, og man tænker sådan, er de døve eller hvad? Sådan har Philip nogle gange også, når man sidder i YouTube, så er det bare helt op, hvor man tænker, hold da helt op. Der er nogle andre pirater her. Åh, nej. Nej. Jeg er klar. Der er jo andre hus, men prøv at se. Jeg så det er også det, jeg er gang med, men der er sådan nogle andre nogen her. Jeg tænker ikke, de står os ihjel, hvad er det? Hvad er det, mand? Din idiot. Står de der ihjel? Prøver i hvert fald. Andre prøver i hvert fald. Hvad er det, gør de det her mod os? Det kan fandme have gang med. Nu døde han lidt der om siden. Jeg fandme lærer det, mand. Skal du ikke bare slå efter mig, mand? Jeg troede, jeg var der. Jo, det står sådan en skål mand herinde i hulen her. Ja, jeg siger, her sådan... gold et eller andet. Gold piece. The stash of Captain Bose. Do you want to buy this? Yes. Jeg har fået vores første skattekort, mig. Okay. Ja. Vi har fået et skattekort. Så nu skal vi bare ud og finde skatten. Og det er grund til, at der bliver hoppet så meget den her video, fordi at det er jo ikke særlig sjovt, når vi ikke sådan laver noget. Der er også en shopkeeper her og sådan noget. Vi skal nå at tale med shopkeeperen, inden at vi... Men vi har ikke nogen penge. We need to get money. Nej. Benji, we need to get the money. Vi kan ikke gøre noget, som helst, før vi har penge. Jeg er sikker på, at købe det en... Nej, de går over og dræber vores båd! Smadrer de jo, de synker jo ikke vores båd. Hvorfor skulle de ikke gøre det? Fordi vi har ikke noget på den.
Men stadigvæk, de er på vej, de kører forbi os nu. Jeg vil bare håbe, de ikke skyder os. Det gør de! Og det gør de fandme, mand. De er dærme svin. Og ja, de er også bare kæmpe skib, jo. What the? Hvad fanden, mand? Det er deres hævn for nakken. Hvad fanden, mand? Men det er da selv, der gik i gang. Dærme svin. Screw you! Screw you! Nej! Nej! Nå, nå, det er noget af en afslutning om mig. Nej! Nej, nej. Nej, nej. Skynd dig ind. Nu er de kræfter også efter os. Hvad fanden, mand? Nej! Er du død? Nej. Jeg er død. Det er ikke rart. Det er ikke rart. Okay. Hvor respawn du så inde? Det er sådan, jeg var. Nå, det er så fint, at jeg prøvede det. Så døde jeg igen med det samme. Jeg blev dræbt af en shark, altså. Nu, eller hvad? Ja. Fairy of the Damned kom jeg hen. Jeg ligger med sådan noget, der hedder Fairy of the Damned. Hvad? Er det her mit skib nu? Ja, der er sgu en hej der. Jeg vil gerne hjem nu. Jeg vil gerne hen til min kone. Jeg lover ikke at slå hende. Bare efter mig, altså. Jeg ved ikke, hvad fanden. Jeg lover ikke at slå hende. Jeg lover at være sød og rar. Maja, du skal bare dø. Du skal bare dø. Du skal bare dø. Bare dø. Jeg er død og genopstået igen. Vi skal finde den her skide skat. De må jo stadig, eller hvad? Ja, jeg skal finde den her skide skat her. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg får den. Altså, jeg fik et kort, men jeg ved ikke, hvordan fanden jeg... Jeg er ret sikker på, at jeg fik et kort, men... Jeg ved ikke lige, hvordan jeg får fat i det. Ku. Jamen, der er ikke nogen skattekort der. Jeg har ikke fået noget skattekort. Jeg synes bare, jeg fik et skattekort. Jo, prøv. Der er noget her. Der er noget her? Ja, her er der sådan en... Her, der var du... Åh, der ja. Ja, det er den der. Half a day long, embark on this voyage. Yes, pick up. Oh, var det mig? Jeg tror, jeg har den nu. Ja, jeg så ikke se det. Jeg samlede den op, men hvad fanden? Prøv at lægge den igen. Jeg tror, vi skal trykke F for... Vote for a voyage. Tryk F på den. Ja, tryk F. Yay! The stash of Captain Bones. Half a day long. Nu skal du sådan holde skydeknappen inden, så kan du se. Jeg tror aldrig, jeg har fundet den. Nej, det er ikke den. A few moments later. Sådan en lang pølse, det ved jeg om, ikke? Der er din pølser. Det er den sgu da, ligesom. Barnacle Cray, længere til ved højre. Er den der Barnacle Cray? Der er to pølser. Den kan sgu der. Den der lille der, det er ikke den. Prøv at sige dog. Prøv at sige, gå hen til den der sea dog der. Sea dog. Den der, lige der. Det kunne faktisk godt være den. Det er den! Det er 100% den. To sea dog we go. Anker. Nå, så er det mig, du siger anker til. Ja, anker. Anker. Du kan også bare selv lige hoppe ud, og så trykke på ankeret, ikke? Altså, jeg står helt ved kajen. Jeg skal lige se, om vores skib er okay. Vi skal nok lappe det. Næ. Det er ganske fint. Prøv at se. Der var ikke noget. Næ. Der kommer skeletter. Nej, sådan må jeg gøre. Okay. Ja. Oh shit. Hvor kom jeg der? Har du fundet det? Nej. Har du en skovl med egentlig? Ja. Åh, lad os se her. Ja.
Okay. Så. Det er nede i denne her ende. Nej, det er den her ende her. Jeg skal ned den anden ende. Her. Lige her. Så tager jeg bare skovlen frem. Har du sige noget der, hva'? Jeg er totalt god til det her. Ej, det er jo det, man skal. Man skal grave efter dem. Jo, tag lige en af dem der. Jeg vil sige lidt mere. Voyage complete. Det er nice, hva'? Hvor er der mange skaletter nu? Vi er glade, at du tager den skat der. Stik af! Åh, nej, okay, okay. One for it. Run for it! Ja, ja. Bare dump den dernede sted. Ja, men mens du lige kører, så sørger jeg lige for, at vi fjerner lidt alt det vand, der er nede i vores... Så der er gået hul på skibet. Der er bare kommet lidt vand ind, men jeg ved ikke, hvorhenne det kommer fra. Åh, oh, derfra. Okay, okay. Og jeg har fundet hullerne. Jeg vikler dem. Tror jeg nok. Ja. Hov. Der var faktisk ret mange huller, for at være helt ærlig. Shhh. Jeg fikser dem. Der er ingen huller. Altså, nu er der ikke flere. Så er det vand hernede. Jamen, det er fordi, man lige skal trampe det ud. Du styrer skibet. Hvem styrer skibet, Benji? Jeg har taget sejlene væk. Men jeg ved så bare ikke, hvor vi skal skyde tilbage igen. Vi skal vel tilbage til ham manden. Det er vel også der, du prøver hænderne, ikke? Det vil jeg godt sige. Men jeg ved ikke, om der er noget. Vi skal jo nok hen til outposten, ikke? Og så bare ikke, hvor vi skal sende den hen. Så er den væk igen. Over ved ham manden, tror jeg, måske. Der så er der skattekortet. Ja, hvor vi fik skattekortet fra, eller? Det her, jeg tænker, er meget godt. Hvor skal du på hen? Ja, jeg ved ikke. Jo. Her er nøglebærende i hvert fald. Han har nogle nøgler til på sig. Må jeg give den? Det kan du gøre. Så kan I se, hvordan det er at give en... Selv? Okay, ja. Den er jo sådan. Castle Rages sold. Ja. 48 guld fik jeg for det. Det er fandme ikke meget. Nej. Gold hoarders reputation increased. Nice. Okay. Åh, vi kan købe en ny for 34 kroner! Det kan vi. The slash of dirty granted prison. Tristan. Og så har vi stadigvæk... Så har vi stadigvæk 14 kroner tilbage. 14 kroner? Ja. Med Maja. Det må vi en anden gang. Det bliver en anden gang, ja. Tusind tak, fordi I gad at se med. Tjek Benny's kanal ud. Han har to. Han har både en gaming og en slik-kanal. Har du kæft med det der? Ej, han har jo rigtig over sin kanal. Tjek Benny ud. Det er nede i... ved jeg ikke. Dernede, så er der sådan... Det er selvfølgelig, folk til ikke lægge mærke, men der er sådan en samarbejdspartner, der står der. Ja, så kan man kigge derpå. Ja, det er de. Han er dernede. Husk at subscribe. Husk at tjekke mine ting ud. Husk at Instagram og alle de her ting her. Og så husk at passe på jer selv og hinanden. Og så ses vi en anden fantastisk god gang. Og hej. Pas på hejer, ikke? Og pas på hejerne. Og hvis du møder en hej på vejen, så slå dem på snuden. Ja. Vi er sure for i dag.